Hej, velkommen til den her video. Det er mit stofferstage, og det er mit hash. Og nu skal jeg lige vise jer knipzonen. Vil I se knipzonen? Ja, det er knipzonen. Det her det er hashzonen og vapezonen. Og det er cigaretzonen. Ja, det er stofferstedet. Og hvem fuck er det der? Hvad fuck er det der? Hvem er det? Hvem er det for en lille ting? Hvad er det for en lille ting? Nu skal jeg lige vise jer det andet kendte sted. Og I skal bare lige ignorere, hvorfor jeg har sådan 2 babyer i mit inventar. Det er bare slet ikke fordi jeg har knippet en af mine venner. Det her det er det andet knippezone. Og det er det knippezone 3. Det er det Sussy Russy badet. Nu skal jeg lige vise jer. Nu skal jeg lige sætte noget crystal clear. Nu skal jeg lige sætte noget meth op. Hvad fanden er boget? Så det er crystal, det er meth-stedet. Han tror, at han er så klog. Og det er pornovideoer. Computeren. Det er en idé i mit hus. Det er bare det. Men jeg skal lige ryge mit hash. Og sniffe noget kokain. Okay, vi ses.